talking about. Fucking tax key, hey man. Ja, der er den selvfedeste ejer i studiet, skulle jeg sige, i huset. Er der nogen, der er så navlepillende, at de ikke er bange for at sige det højt? Mine damer og herrer, det jeg vil høre, er der nogen fucking narcissister herinde i aften eller hvad? Der står i hvert fald en lige præcis her. Hendes blik afslører, at hun fylder mig med løgn. Men jeg kan se sandheden jo i hendes øjne. Læberne silver giver hende væk. Jeg lader hende tale og tænker min træk. For jo, mit spil, lige meget hvad hun tror. Jeg er en dårlig taber, så jeg fylder hende med ord. Med alt det samme, alle andre vil høre. Jeg rammer ømme punkter, så er der intet hun kan gøre. Sikker sin parader og nævner som forfyrer. Jeg stiler, når jeg siger, jeg ikke har haft det samme før. Men hun vil brække sig og gemme sin liv. Hvis hun kunne se en knivskild, sagde min appetit. Tænk om jeg så er det i uen, den ikke kan se. Det er virkelig emotiv, og hvad der kommer til at ske. Men siden hun er her, nu går vi sammen vej. Det handler ikke om sex, nej, det handler kun om mig. Du skal smile, når jeg kommer. Du skal græde, når jeg går. Du skal lade mig holde op, ja. Du skal hele mine sår. Se på mig nu, så jeg kan mærke, at jeg er i live. Og gør mig til det, men aldrig må blive. Mit eget digedok, som jeg aldrig kunne forklare. Så jeg stikker af, jeg snakker ikke med nogen. For jeg trives bedst i min trange illusion. Så tager jeg med en af de tanker, jeg besidder. Og hvor jeg ikke har ham, vil jeg øse bare skrider. Men jeg skal se før, om jeg er ikke kunne se. Jeg kan ikke finde grund til, at jeg skulle blive ved. Men når det kolde mig, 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 jeg vil se. Men nu er det mere og mere end en fadelig. Så tanken om, at jeg har glemt på sig alt andet. Kan sige, hvad de vil. Jeg mere er forfattet. Yeah.